struktur og organisering. Greve Kommunes børne- og ungesyn er fundamentet i vores arbejde og et krav fra kommunens side. For at leve op til Greve Kommunes børne- og ungesyn er vi nødsaget til at lave en struktur for vores pædagogiske praksis. Her illustreres struktur som et hus, hvor det er de ydre rammer, vi kigger på. Når vi taler om struktur, taler vi for eksempelvis om dagens gang, normeringer, kultur, traditioner, ugeplaner og afholdelse af møder. Det er altså her, vi arbejder med de overordnede rammer og planer for institutionen, stuen eller dagen. Hvis strukturen er mangelfuld, kan det opleves som at være i uvejr, og følelsen af kaos kan opstå. Vi kan føle os presset og utilstrækkelige. Men når vi får skabt vores struktur, kan vi opleve ro og klarhed, glæde og overskud og overblik og forudsigelighed, så vi i højere grad kan lykkes i vores arbejde. Når vi kommer ind i huset, skal vi tale om organisering, som vi illustrerer som en plantegning. Vi forholder os til de indre og ydre rum, personaleressourcer og antal børn. I fællesskab laver vi en plan for, hvem der skal hvad og hvornår og hvorfor. Det kunne være opdeling af børn i mindre grupper og brugen af læringsrum, der understøtter nærvær, leg og fokus på barnets nærmeste udviklingszone. Når voksne organiserer sig og er tydelige og nærværende, skabes tryghed og rolige nervesystemer for børnene. Gennem en visuel og forudsigelig struktur ved børnene, hvad de skal samarbejde omkring. Dette kan give dem mulighed for at opleve følelsen af at mestre og lykkes. Og når vi tilrettelægger mindre miljøer for børnene, er der grobund for nærvær, trivsel og udvikling for det enkelte barn. Struktur og organisering er en vigtig faktor for, at vi kan leve op til Greve Kommunes børne- og ungesyn. Erfaringen siger, at når struktur og organisering er til stede, skabes der overblik og forudsigelighed, hvilket fremmer et sundt læringsmiljø, der støtter op om børns trivsel og udvikling. For at dette kan lykkes, så kræver det, at vi er nysgerrige og at vi tør stille spørgsmål til egen praksis. Og det vil vi rigtig gerne hjælpe jer med.